jeg troede, du var ved at have det ude af sit system nu. Er det ikke slut nu? Du er slet ikke færdig. Okay. Så er du selv ud om det. Du er selv ud om det. Alexander, prøv lige at komme her og vise, hvordan en professionel musiker gør det der. God aften. And there's just one more thing I'd like to add. She's the greatest love I've ever had. Er I klar til at synge med? Fly on the wings of love. Fly, baby, fly. Reaching the stars above. Touching the sky. If you just fly, super fedt. If you just hold me now, don't cry, don't say the word, just hold me now and try to understand that I hope at last you found what you've been searching for. Though I won't be there anymore, I will always. Ja, vi tager den igen. She's a fairy tale, yeah. Even though it hurts, 'cause I don't care if I lose my mind. I'm already cursed. Tusind tak. Tusind tak til Alexander Rybak. Du vil lige få vejret. Tak så meget. Alexander, du har jo prøvet at vinde det europæiske Grand Prix. Har du et godt råd til aftens vinder? Jamen, man må have en god historie at fortælle. Man må elske at kommunikere med folk. Man må have meget med penge for at købe jorden. Ja. Nej,
Nej. Det skulle jeg ikke sige. Det betyder en anden på norsk, jo. Okay, så det er vel forskellige... Det var norsk. Ja. Sorry. Vi skal nu have fundet den sang, der skal repræsentere Danmark i Aserbajdsjan til maj. Alexander, du er formand for den norske jury, og her får du faktisk resultatet. Du skal ikke læse det op endnu. Først skal Louise lige forklare reglerne. Ja, for det er sådan, at til det europæiske Grand Prix, der får den bedste sang 12 point, så det får den selvfølgelig også her i aften. Næstbedste sang, den får 10 point, og tredje bedste sang får 8 point. Nu skal vi have pointene fra den norske jury. Ikke endnu. Vent på mig. Vent. Hvem giver Norge 8 point? 8 point går til melodi nummer 10. Melodi nummer 10. 8 point. Hvem får 10 point? Norges 10 point går til den meget dejlige sang. Melodi nummer 9. Melodi nummer 9 får 10 point. Og det betyder, at de 12 point går til? Naturligvis 12 point går til sang nummer 1. Sang nummer 1, 12 point fra Norge.